Det her er en analyse af Westlife's Swear It Again. Westlife, det er et populært irsk boyband, som har haft en del succes både i og uden for England. De har haft 14 singler på den officielle britiske hitliste. Og det her, det er en analyse af Swear It Again. Swear It Again er blevet skrevet af Steve Mac og Wayne Hector, og nummeret det går i 4/4, som vi kan se, der står herovre. Og det bliver spillet i en A-dur skala, som vi kan se på grund af de her 3 faste fortegn, og fordi vi kan gå ind og kigge på akkorderne, som passer ind i en A-dur skala. Dog passer G18 ikke ind, fordi på en A-dur skala er der ikke noget G-dur, der er altså gengæld et Ges-dim. Hvis vi går ind og laver en trinanalyse, som jeg vil komme ind på noget senere, så kan vi putte B foran den her Ges-dim, og derfor sænke grundtonen og gøre det til et helt almindeligt G-dur. Men det kommer jeg mere ind på senere med trinanalysen. Til at starte med, der er der en intro, og introen den består af et klaver, som kun rammer på slagene, og som spiller akkorderne. Der er dog få enkelte toner, der bliver spillet imellem, for ligesom at binde det lidt bedre sammen. Introen den var kun den her enkelte takt, fordi allerede herovre i takt 2 kan vi se, at verset det starter. Introen den bliver sluttet af med de her chimes, som binder den op, og som laver en lille form for overgang til verset. Så kommer verset her, og det varer i 13 takter. Her kan vi se de første 4, som bliver, hvor der kun bliver spillet klaver, og hvor solisten ligesom synger. I takt 6 hernede, hvor han begynder at synge Just Look Around, der bliver der tilføjet trommer, guitar, tamburin og bas. Og her der spiller hi-hatten så, hvis jeg går videre her der spiller hi-hatten så fjerdedel, og der er en tamburin, der spiller på hvert fjerde slag. Og guitaren den spiller akkorder, altså den spiller ned, og så spiller den nogle strenge op, sådan at den kun rammer enkelte strenge, igen ligesom klaveret, for ligesom at binde det lidt bedre sammen. Og bassen den spiller så et ostinat. I takt 11 hernede, der er der ligesom en lille optakt til hernede. Der er der ligesom en lille optakt til omkvædet, fordi at akkorderne de ændrer sig, og den ligesom sådan, ja, og hi-hatten begynder at spille 8. del, og ja, den bygger sådan op, og vokalen ændrer sig også i forhold til verset. Herover kan vi så se, at der kommer en lille optakt med trommerne, og bassen spiller med der, helt op til omkvædet, der så kommer her. Og omkvædet, det varer i 9 takter. Man kan vel kalde det for et lille form for break, det hernede, tror jeg. Da vi så kommer over i omkvædet, der bliver der så spillet igen akkorder, der passer ind på A-dur-skalaen. Og trommen den spiller stortrommen på første og tredje, og lille trommen på anden og fjerde. Her der bliver der så også tilføjet korstemmer og overstemmer og så videre. Det er så de andre mænd i boybandet, der ligesom begynder at synge her. Her igen bliver der utrolig understreget, hvilken genre det er, vi befinder os i. Og det her omkvæd, det går så helt tilbage hertil. Så starter andet vers. Og vi kan se, at andet vers, der står hernede, men det er faktisk det samme, der bliver spillet som i første vers. Bortset fra, at der ikke ligesom bliver puttet ting på, og det hele bare ligesom starter ud med at være sådan, som det skal være. Altså gitaren og klaveret er der, og trommerne er på, og så videre. Koret her, det bliver meget mere dominant, end det var i første vers også. Men ellers så er det den samme vokal, og solisten synger altså det samme. Det her vers, det var så også 13 takt. I det her andet vers, der bliver der så også tilføjet stryger, som er en lille smule svage i verset. Da vi så kommer videre til optakten i takt 11, så kommer de her stryger altså meget mere sådan, de bliver meget mere markante, og man kan høre dem meget mere, og de understreger virkelig en stemning.
som man ellers ikke har fået før i sangen. Herefter så kommer der et omkvæd mere, som er fuldstændig som det første. Altså instrumenterne spiller det samme, og vokalen er den samme. Her er der dog små variationer hos sangeren, som mest består i, at han går lidt op på nogle af de forskellige sætninger. Ikke noget, der er specielt værd at kommentere på. Herefter så kommer der så et kontraststykke. Her bliver styrerne helt klart meget mere markante, og altså det bliver meget mere sådan, stemningen bliver meget understreget. Koret det bliver ligesom begrænset til sådan få sætninger, og ellers så synger solisten, og så synger de med få steder, hvor solisten også synger. Det kan man se hernede. Man kan ikke se, at koret synger, men man kan se kontraststykket her. Herefter det så kommer der endnu et omkvæd. Igen, det er fuldstændig ligesom det første omkvæd. Igen små variationer i vokalen, ikke det store, ikke specielt værd at kommentere på. Til sidst så kommer der så en lille outro hernede, hvor at tempoet bliver trukket lidt ud, og ja, altså han synger den sammensætning igen helt til sidst, hvor at den så bare bliver trukket ud. Alt i alt har vi en form her, der siger intro, vers, omkvæd, kontraststykke, omkvæd og outro. På grund af den her opbygning, så kan vi så konkludere, at det er en udvidet popform. Sangens hook kan man egentlig argumentere for, at det kan være to ting. Den første del af omkvædet, hvor han synger I'm never gonna say goodbye, det er en ret sådan høj tone, og man husker den ret godt faktisk. I forhold til resten af linjen, som sådan også bliver sagt lidt hurtigere, der er lidt tempo på det, så bliver den holdt lidt længere. Dog kan der også, altså man kan også sige, at det er den sidste del, hvor han synger And I swear it all over again, fordi det også er titlen på sangen. Jeg mener egentlig ikke, at der er noget, der står mere igennem. Jo, måske den første. Jeg vil nok egentlig sige, at hooket det er det første, hvor han synger I'm never gonna say goodbye. Der findes de her små breaks rundt omkring i sangen, som mest består af trommen, der bygger op til noget, som sådan markerer, at et stykke er slut. Her der kan jeg henvise til takt 6, hvor der ligesom bliver muted, og så bliver der opfuldt af trommen til resten af verset. Og det sker en del steder. Det sker også omkring omkvædet og så videre. Og ja, altså man kan jo godt sige, at chimesen er en gimmick, fordi det er et sjovt instrument, og den bruges tit som gimmicks. Altså den er meget let, og den er lidt luftig, og gør det hele sådan lidt magisk. Men den passer jo rigtig, rigtig godt ind i nummeret, fordi at nummeret i forvejen er meget sådan let og luftigt, men jeg vil nok sige, at det var chimes, der var gimmicken. Hvis vi bevæger os over på den melodiske analyse, så skulle vi lave en melodisk analyse af omkvædet her. Og jeg synes, det var lidt svært at skulle til at skrive en masse ting ind, så jeg har bare begrænset det til Screenomatic-opgaven. Her der starter omkvædet. Og den første her, den har jeg sagt, at det er en opadgående bueform. Det vil jeg mene, fordi jeg ser faktisk lidt bort fra den første tone her, og starter allerede her. Og tager det her stykke. I tilfælde af, at man tager det her ord med, så vil jeg godt kunne argumentere for, at den var cyklisk, tror jeg. Men jeg vil helst tage den herfra, fordi så giver det lidt mere mening. Og den her, den er nedadgående. Igen, hvis man tager den herfra, så er den nedadgående. Den her nede, den er så cyklisk. Den herovre, den er også cyklisk. Så er den her, den er opadgående. Og den her, den er nedadgående. Den her, den er cyklisk. Og den her, den er opadgående. Nedadgående. Og hvis vi tager den sidste her om med, så vil jeg sige, at den var cyklisk. Selve sangteknikken er sådan meget blød og rigtig, rigtig boyband-agtig. Og de her forskellige korstemmer, der går ind og laver nogle let tilgængelige forskellige over- og understemmer, og som
laver noget call response og så videre. Rigtig boyband-agtigt og meget let at lytte til og så videre. Og så skulle vi lave en harmonisk analyse. Og det skulle vi gøre af både verset og omkvædet. Jeg har valgt at lave trinanalyse, fordi at den her G18-9, jeg synes det virkede mest overskueligt at lave en trinanalyse, hvor jeg bare kunne sætte et B foran den, i stedet for at skulle ind og lave en masse i funktionsanalysen. Så vi kan gå ind her og sige, at A'et det er vores første trin, og E'et her det er 5. trin. Og G18-9 det er 7. trin med B foran og 18-9. Herover der har vi en D med en fis i bassen. Det er så et 4. trin, og så har vi en tert i bassen herover, som er fissen. Så kommer D'et, som så igen bare er et 4. trin. Så går vi ned her på næste side. Og her der har vi en A18-9. Det er så bare en første trin 18-9. Og så går vi videre til E18-9. Det er så 5. trin 18-9. Ja. Og så har vi en G18-9. Det er 7. trin med B foran 18-9. Så har vi en D. Og D'eren det er 4. trin. Og her har vi et 4. trin med en at. E'eren, det var et 5. trin med 18-9. Hvis jeg sagde 4, så er det 5. Og så går vi videre til B-mollen hernede i den her optakt. Og B-mollen det er så et andet trin, mol. Og så har jeg fået at vide, at jeg skulle overse BV-akkorden, som jeg så gladeligt har gjort. Så går vi videre til D6 med et A i bassen, og D'eren det er som sagt et 4. trin. 4. trin med 6, og så har jeg sat et 5, en kvint i bassen. Og så har vi E, som er 5. trin. Så har vi A igen, som er 1. trin, og D, som er 4. trin. Så har vi en D maj 7 med en E, og det er bare en 4. trin maj med en kvint i bassen. Og så kommer 5. trin her. Så har vi en 1. trin, og så har vi en fis mol. Det er første gang vi ser den. Og det er det er så et 6. trin mol. Og D, det er som sagt et 4. trin. Og G18-9, det er vores 7. trin med B foran og 18-9. Så har vi en D med en E i bassen. Og det er 4. trin med en 2'er i bassen, fordi i en D-akkord, der ligger E'et lige ved siden af D'et. Der kan man så også kalde det 9. trin, hvis det er det, man lyster. Så har vi et A hernede, det er et 1. trin, og et fis-mol igen. Det er et 6. trin, mol. Og så har vi D, og det er 4. trin. Og så har vi G18 igen, og det er 7. trin med B foran og et 18-9. Og så er D med et E i bassen. Og det er 4. trin med en 2'er i bassen. Eller 9'er, alt efter hvad man selv synes er godt. Og så et A, det er 1. trin. Og E, det er 5. trin. Og D18-9, det er 4. trin med et 18-9. Jeg vil mene, at nummeret det befinder sig i tid, fordi at det bevæger sig rundt til forskellige dele hele tiden. Og så vil jeg gerne perspektivere bare generelt til boyband-genren. Den her boyband-genre, den er et utroligt gennemgående tema i den her sang, og man kan tydeligt se, hvilken 90'er genre der vi befinder os i.